fingermusklerne træner jeg også utrolig meget. Hvordan træner du de fingermuskler? Sådan her. Træner også din røvmuskel. Ja, det gør jeg. Så kan man bare se sådan her, inden man til spil. Så træner man fingermusklerne. Ja, jeg leder efter en ny bassist, og hvis du skulle være interesseret, så kan du sende en mail til Copenhagen Records. Så dør jeg af sult. Jeg kan afsløre, at vi sidder i Herning lige nu, på Formaten, hvor vi skal spille i aften. Det er første job på efterårsturen, og vi glæder os rigtig meget. Vi glæder os rigtig meget. Er det rigtigt? Stort set. Skål. Sådan der, det er godt. Prøv lige igen så. Vi sidder i Herning lige nu på Formaten, hvor vi skal spille det første job på efterårsturen. Og det glæder vi os meget. Okay, det er meget. Det glæder vi os meget til. Vi håber, der kommer nogle mennesker. Det